alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave køkkenspil, og det er pandekager. Vi er allerede gået i gang med pandekager. Og man skal bruge salat, agurker, tomater, laks, fiske, frikadeller, pandekager, dressing, rejer, asparges og æg. Hvad skal vi putte ovenpå efter den? Ja, æggene skal være øverst som pynt. Okay. I kan lige se pandekagen til videre, og jeg har optaget det her sygt mange gange. Sådan der. Så den egentlig ude. Ej. Okay. Hvad skal vi putte oven på dem der? Ej, må jeg putte laks på? Nej, det er bedst at gøre det her. Hvad? Det er bedst at gøre det her. Må jeg så putte agurker og tomater på? Ja, når vi skal have det ovenpå, men det skal først senere. Må jeg prøve at putte dressingen på? Mhm. Er det kun 2 bunde, eller hvad? Mhm. Skal man kun bruge 2 lag? Ja, det bliver kun 2 lag her. Vi har optaget det her 5 gange nu. Og nu må jeg ikke gøre noget forkert, så vi ikke laver en drop igen. Ja, vi har gjort alle de her ting. Må jeg skære aspargesen? Nej, det skal ikke begæres. Skal bæres. Ja, vi skal faktisk ikke bruge mere nu. Jeg havde lige taget en. Ja, Må jeg smage der den? var en lille der. Der må godt smage et stykke. Så kan I se, hvor godt laksen smager. Mhm. Sådan et stykke her. Det er den bedste. Jeg har nu smagt nogensinde. Jeg skal lige over at have noget vand. Hvorfor du nu lige YouTuberen? Mhm. Du skal sige noget. Nå, hvad skal jeg da sige? Så lægger vi det sidste salat på her. Og så skal vi have lidt creme fraiche på igen. Det putter jeg på. Jeg putter på. Vi skal lige have kameraet. Ja, lad det bare stå lidt. Nej, det skal være med. Ja, sådan der. Et der. Sådan, Ej, det var ikke lige helt. Ja, vi flytter lige det der. Sådan. Så skal jeg bare putte det ovenpå. Ja, sådan. Skriv i sig. Bare lige lidt tøj. Ja. Mm-hmm. Sådan her midt på. Okay. Så ikke alt for meget. Så lægger vi det rundt omkring der. Ja, sådan noget. Det er fint. Altså, det er på lidt mere. Mhm. Ja, guys, der er meget stille. Mhm. Så smører vi bare ud i det. Sådan der. Nej, det gør vi bagefter. Nå. I første omgang tager vi bare rum på, ja? Yay! Hej, folkens! Hvorfor er alt så højt i forhold til mig? Mhm. Der er Kan lidt vi ikke forskel. lige dukke lidt nu? Nå. Kan man ikke se det billede, du tog? Jo. Det kan du ikke. Der. Se, nu skal vi se. Ej, I skal lige se. Se det her billede, hvor jeg er i gang med at skære. Se. Altså, det her. Ej, hvorfor tog du et billede af det? Der er mange. Hvad? Ej, jeg skal lige vise mig, hvor det her. Du er lige YouTuberen igen nu. Ja, så er Jørgen. Så lægger vi lidt creme fraiche ovenpå igen. Faktisk så er det creme fraiche blandet med mayonnaise. Ej, det var så mange gange. Mhm.
sagt noget imens? Jo, Hvad har du sagt? jeg har sagt, at det faktisk er creme fraiche med mayonnaise, vi har blandet her. Og du bruger bare alt, eller hvad? Ja, det gør Skal vi vi nu. nu putte dem her på? Nej, nu skal du have delt tomaterne midt over. Det her bliver også en skærevideo. Ja, vi skærer igennem her. Skær! Vi skal lige have kød. Undskyld guys, der er lige kommet noget foran her. Vi skal nemlig bare lige have kameraet. Igennem. Pas på, at du ikke kommer til at trykke på knappen. Ja, det må jeg heller. Det er fordi, vi har optaget vi har brugt rigtig meget lang tid bare på at optage 5. Fordi jeg kom hele tiden til at trykke på den forkerte. Ej, kan jeg ikke få en mindre en? Kan jeg ikke få den der? Tak. Den her var bedre. Er den ikke skarpere? Jo, den er også skarp. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Nå, du kan starte sådan her. Nå. Bare halvt igennem sådan. Jeg er så bange for at skære ind i mine hænder. Du skal skære lige midt i. Hvis du holder sådan på den, sådan her, Ja. sådan der, så skærer du lige midt i den, og så lige ned. Sådan der. Jo. Ja. Okay, jeg skal Så er den her. Og vi er i Aarhus. Det her er det. Og det her det er et collab med Robin Sanse. Og nu nævner jeg så mange. Og det her det er også Brohavens Køkken, altså Rasmus Brohaven. Og så tror jeg ikke, der er flere. Der er med. Se. Jeg hedder Gerda, og jeg hedder Inge, og vi går i nylonstrømper, men inderst inde bag vores kæmpe frakker har vi hængerøv og hængetrøjer. Vi gider ikke så. Vi er meget vi gider heller ikke at spille vi er meget hellere Ej, nu skal vi have æg på. Det gør man fordi så den går væk. Ej, kan vi ikke lige rykke den lidt til folken, der skal se til videre i hvert fald. Så der jeg har lige rykket den lidt. For at folkene... Wow, det blev mørkt lige nu. Ja. Undskyld guys, fordi det er mega mørkt lige nu. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for dem. Ej, må jeg ikke lige prøve at putte nogen på? Nå, skal vi ikke have flere på faktisk? Må jeg så smage den der lille? Ja, det må du. Smage den her lille. Læg dem oven på æggene der. Undskyld for, at hvis det er mørkt for jer, det er i hvert fald mørkt for os. Hej, mor. Nej. Og må jeg lave en køkkenspecial til min kanal? Ej, jeg skal have mit vand. Ui, det er så spændende. Kæmpe fiskefrikadeller. Ja, guys, jeg talte lige med min mor. Skal vi også have tomater over på den? Nej, der tager vi Rejer? det her. Hvad? Nå, vi glemte nu. Hvad? Basilikum. Basilikum. Vi glemmer rejerne. Nej, nu venter vi med til sidst. Yay, der kommer rejer på. Okay, jeg skal lige være. Men yes, jeg kan lige vise den. Det ser egentlig bare sådan her ud indtil videre. Indtil videre. Vi mangler også agurkerne.
Ja, det skal vi også have. Må jeg ikke prøve at putte persille, eller hvad nu hedder? Basilikum, ja. Basilikum. Og lige imellem hver der, sådan. Altså også sådan her. Lige her. Nej, der med. Ja, lige der, sådan bare med der, sådan. Ja, og så der. Her. Nej, der. Så kommer det til at være to ved siden. Det gør ikke noget. Det er Nej, jeg skal have en lille der også. det er jo det, jeg putter på vej på. Ja. Og så mangler der 1, 2, 3. Så skal jeg en til. Sidste der. Wow, det er mørkt lige nu. Undskyld, guys, fordi det er så mørkt. Ja. Det er fordi, jeg skal lige med i vinduet der, tror jeg. Fik vi det. Den der creme fraiche smager godt. Det gør den. Og jeg tror ikke, vi skal have, den er lidt tyk i det. Hvad? Den er lidt tyk i det, den der. Den her. Ja. Den der derovre. Må jeg så spise den? Ja, det må du. Sådan. Nu kan vi vist ikke tage mere af det. Jeg kan lige se kagen. Det her er noget, man kan lave derhjemme. Og man kan, jeg vil lave ingredienserne nede i bunden. Så yes. Hvad skal vi bruge? Det er laks. Det her tager faktisk, det er faktisk hurtigt at lave. Det er allerede taget en halv time. Det har den nemlig. Ja. Men nu er den færdig. Mangler vi ikke grejer? Nej, det tager vi derude, så vi selv kan få den på. Ja. Det var alt for den her video. Husk at like, kommentere og abonnere. Husk at like, kommentere med. Hej! What? Jeg pauser ikke, haha, fordi I lige skal se kagen ovenfra jo. Se, hvor lækker den er. Nu er det bye-bye. Hej. Det er ikke bye-bye. Nu er det bye-bye. Hej. Hvorfor gider den ikke stoppe?